snakker. Skal til julemanden. Hvad? Jeg skal ind til julemanden nu. Ikke en adgang. Nej, ikke noget adgang til dig. Ja. Hvad de smule ud. Ja, kom her ned. Ja, vi vil se Santa. Hej hej. Nå, skal vi så se på de gaver? Ja, nu skal jeg vise dig. Nu. Vi har ikke spor nok til at tage dem ned. Og hvis det er rejsenkrød, som du siger, så bliver vi nødt til at have nok til at kunne fælde ham. Så fra nu af, så arbejder det bare, som om intet er sket. Det lyder som en brillant idé. Du er sgu en klog mand. Og den her samtale har aldrig fundet sted. Hvad for en samtale?
derfor, lad mig få jeres opmærksomhed. Vi har fældende beviser på, at julemanden er den store gavesvindler. Jeg har snakket med Nisserådet, og de har givet mig ordre til at anholde dig, Santa Claus. Det er jo absurd. Jeg er julemanden. Jeg vil se beviser. Enten samarbejder du, eller ryger med ham. Udemærket. Thank you.
laver du? Forræder, jeg stoler på dig! Jeg kom for at redde dig. Hvad? Jeg tror ikke på, at du gjorde det, Sante. Hvorfor lavede du så mig så inde? Jeg blev tvunget af Oberst Reichenbrød. Der er kun én ting, vi kan gøre for at stoppe. Vi må dræbe Oberst Reichenbrød. Hvad laver vi her? Det her er det eneste sikre sted, vi kan være. Jeg har medbragt noget. Oh, du har medbragt min snowgun. Vi må gøre noget. Vi må angribe Oberst Reichenbrød. Julen står for døren, og vi kan ikke klare at ødelægge den for alle børnene. Vi må slå til med det samme. Det er jo det rene selvmord. Vi bliver nødt til at være tapre. Vi må gøre det for alverdens børn. Over hele verden. Og vi må gøre det for det, der er allervigtigst. Nemlig for selve julen. Jeg er julemand, og det er min pligt at sørge for, at årets bedste tid, nemlig julen, skal være en glædelig oplevelse for alle. Og ikke mindst fra fædrelandet. Vi må tage afsted. Kom så, fiskere. Nu skal vi ud og redde julen. For børnene! Prøv at se, Santa. Han er så dårlig en julemand. Han er alt sneen og væk. Jeg kan få mig ikke om det her. Han må stoppes.
Vi skal også ind der og gælde. Ja, Svante. Okay, vi løber på tre, okay? Thank you.
start shouting. You better not cry, you better not pout. I am telling you why. 'Cause Santa Claus is coming to town.